Isomeri, mundtlig fremlæggelse modul 6. Inden for kemi benyttes isomeri til at beskrive forskelligheden af kemiske forbindelser med samme molekyleform. Molekyler, der har samme grundstofindhold med forskellige opbygninger, kaldes hinandens isomerer. Der benyttes som udgangspunkt to typer isomeri, strukturisomeri og stereoisomeri. Strukturisomerien beskriver forskelligheden af strukturen i molekylerne. Herunder hører kædeisomeri, som eksempelvis kan være opbygningen af et karbonhydrid. Samme bruttoform af atomer kan give to meget forskellige molekyler. C6H14 er eksempelvis molekyleformen for både 2,3 dimethylbutan og 2,2 dimethylbutan. Heri ligger forskellen i placeringen af sidekæderne. Ligeledes hører stillingsisomeri ind under denne kategori. Stillingsisomeri kan eksempelvis være placeringen af hydroxygruppen hos en alkohol. C5H12O er strukturformen for 2-pentanol, men samtidig strukturformen for 3-pentanol. Den sidste gruppe inden for strukturisomerien er funktionsisomerien, som angiver hvilken funktionel gruppe der optræder i molekylet. Eksempelvis C4H8O2, som er molekyleformen for både esteren ethyletanoat og for carboxylsyren butansyre. En anden mulighed kunne være C2H6O, som er molekyleformen for både dimethyleteren og etanol. Stereoisomeri beskriver den rummelige opbygning og dermed også den rummelige forskel mellem to molekyler, som udover at have samme molekyleform også har samme molekylestruktur. Cis-trans-isomeri er en undergruppe af stereoisomeri. Cis-trans-isomeri indeholder typisk en dobbeltbinding eller en alifatisk ringstruktur. For en alifatisk ringstruktur kan eksempelvis to etylgrupper være placeret på samme side af ringen som vist på den første tegning, eller modsat af hinanden som vist på tegningen til højre. Cis-betegnelsen bruges, når grupperne optræder på samme side, og trans, når de er modsat hinanden. Og samme princip ses ved dobbeltbindingen. På tegningen ses en 1,2 dimethyl cyklopentan i en cis- og transform. Cis-formen med begge metylgrupperne på øvre side af ringen, og transformen, hvor de to metylgrupper er placeret på hver sin side af ringen. Hvis tilfældet havde været, at det ikke var to ens atomgrupper, kunne denne form for isomeri ikke benyttes. Derved kommer Z-isomerien på banen. Princippet er en prioritetsrækkefølge for atomer og atomgrupper. Her ses på det atom, som bindingen udgår, og højst prioritet har atomet med højst atomnummer. Hvis der er flere grupper med samme atomnummer på det primære atom, kigges på det efterfølgende atom, osv. Hvis atomerne eller atomgruppen højst prioriteret er placeret på samme side af dobbeltbindingen, er det en Z-form, hvor den tyske zusammen, og hvis de sidder på modsatte side af hinanden, er det E-formen for det ligeledes tyske entgegen. Betragter man de to udgaver af 2-klor-3-fluorbuten-2-ensyre og tager prioritetslisten i betragtning, kommer først klor efterfulgt af fluor. For molekylet på tegningen til venstre ses det, at klor og fluor er på hver sin side af dobbeltbindingen, altså E-formen, hvorimod klor og fluor er på samme side på tegningen til højre udgave, hvilket giver Z-udgave. Det var en kort udgave af isomeri. Tak.